Når tvivl i hjertet trænger ind, forgiftes både sjæl og sind. Med æren pares skammen, hvor vægelsind bor sammen med mandsmod. Faren skifter tit, lige skadens fjer er sort og hvidt. Dog ham er endnu håb bevaret, så sandt som han har både part i helvede og i himmerige, mens de er lysende hvide, på hvem man trygt tør lide. Det er begyndelsen af eposset om Parsifal. Historien begynder et sted i Europa, hvor der er et kongerige, som har den tradition, at når kongen dør, så må det være den ældste bror, som får titlen som konge. Og hvis der er yngre brødre, så må de forlade landet, så man undgår fremtidig strid. Sådan var det, da kongen døde, og Gamuret, som kun var den næstældste bror, måtte forlade landet og rejse bort. Men han var meget elsket i sit land, og derfor fik han mange gaver med sig, da han forlod landet. Han fik heste og våben, standarder, alt muligt, og svende og hjælpere, så han drog ikke afsted tomhændet. Han havde den idé, at han ville kun tjene den største blandt alle konger eller hertuger. Og hans vej gik så mod øst til kong Baruk i en østlig hovedstad. Der tjente han med al den kraft og styrke, som han havde, og han var en meget dygtig ridder, som kunne sine ting, og som vandt mange sejre. Men han var ikke så stadig. Han ønskede nogle gange at komme videre til andre steder. Han var ikke sikker på, at Baruk var den største konge. Men for at han skulle blive og ikke drage videre, så gav han ham et nyt våbenskjold, et nyt våbenmærke, nemlig et grønt anker på en hvid bund. Og ankeret er jo det, der søger bund, så man ikke bare styrter rundt i verden og er rastløs. Nu havde han det våben, men alligevel så rejste han afsted efter nogen tid, og han kom ud og sejlede med et skib tværs over, formodentlig må det jo have været Middelhavet, og så kom han til et land, der hed et land, der hed Petalemont, og en by, der hed Sassamon. Og i byen Sassamon, der herskede triste tilstande. Byen var belejret af fjender rundt omkring muren, og alt var i en dårlig tilstand. Der var ikke mange krigere uden sorg, og i det hele taget var det et dårligt tidspunkt, at han kom til byen i. Og han gjorde ellers sin entré med at sidde på hesten og ride afsted, og han havde sine standarder og sine fellows, sine svende, som fulgte efter ham. Og det var virkelig noget, når han viste sig. Og alle var imponeret af det, de så. Og det var marskalen i byen, han inviterede ham til at komme op og hilse på dronningen. Og det gjorde han, og der mødte han dronningen. Og det man må sige om de mennesker, det var, at de var sorte. Det var farvede mennesker, og dronningen var også farvet, men hun var utrolig smuk. Og det synes Gamuret også, at det var.